Skal vi undersøge antal vindingers indflydelse på elektromagnetens styrke, så er det også en rigtig god idé at sætte dem i parallelforbindelse eller i serieforbindelse her. Fordi i serieforbindelsen, der sørger man, en af de ting, der er ved serieforbindelsen, det er, at der er den samme strømstyrke hele vejen igennem de her tre her. Og det er strømstyrken blandt andet, der spiller ind på elektromagnetens styrke. Så hvis vi skal sammenligne antal vindinger, så er det godt, at vi kan styre, at vi har den samme strømstyrke, der kører igennem. Så jeg har ladet den køre her fra plus, ind igennem den første, ned, videre til den næste, ned, videre til den næste, og tilbage til minus. Og så giver jeg den lige gas over med 10 volt. Der. Og så kan jeg ellers udføre mit forsøg. Tag en af gangen. Se lige mærke til, at jeg lige har puttet den her kobbertråd på igen, så vi lige kan have noget at holde den på. Og kan vi se den første her. Den er sgu lidt fesen. Toren med 400 vindinger. Der sker lidt mere. Og sidste med 1600 vindinger. Der er vist ikke nogen tvivl om, hvorfor en af de her tre magneter, der er stærkest. Den med 1600 vindinger.